Hvis skatten sættes op, hvordan vil det så påvirke samfundsøkonomien? Husholdningen, de vil have færre penge at købe for. Det vil sige, at virksomhederne sætter produktionen, og medarbejderne fyres. Derefter så vil der være en stor vil arbejdsløsheden blive stor, og så skal flere borgere så skal den offentlige sektor, de skal betale flere sociale ydelser. Husholdningen, de vil ikke låne flere penge, og virksomhederne, de betaler for meget skat, og de har ikke råd til at købe varer fra udlandet. Hvis skatten sættes ned på lønindkomst, hvordan vil det så påvirke samfundsøkonomien? Først så vil husholdningen, de vil få flere penge at bruge, og de vil så købe mere hos virksomhederne, og virksomheden derefter øger produktionen, og det vil kræve, at de skal have flere medarbejdere. De her medarbejdere, de vil så have mere løn til sidst, og det kommer til at presse priserne op, hvorefter udlandet ikke har lyst til at handle med virksomhederne. Når udlandet ikke har lyst til at handle med virksomhederne, så bliver virksomhederne nødt til at låne penge fra den finansielle sektor. Og den offentlige sektor, den bliver mindre, fordi de ikke får særlig mange penge tilbage fra skatter.